Det sker ofte, at varer i forskellige størrelse ankommer sammenpakket. Før varerne kan komme videre, skal de kontrolleres og registreres, og stregkoderne skal eventuelt scannes. Ofte har man et fast sted i bagbutikken, hvor den slags opgaver løses, og det er selvfølgelig vigtigt, at registreringen sker, så det ikke belaster ryg og arme. Trine, inden alle de her varer de kan komme ind på hylderne inde i butikken, så skal de kontrolleres, og de skal registreres. Ja. Mange af dem kan vi håndtere her på pallen, men nogle af dem de skal løftes og flyttes rundt. Hvordan gør man det? Ja, hvis du skal stå her i længere tid og arbejde, så skal du sørge for at tilpasse arbejdshøjden. Så undgå at bøje din ryg og løfte de varer dernede. Det er nemlig noget, der belaster din ryg rigtig, rigtig meget. Hvordan gør man bedst det? Jamen, du kan løfte varen over på rullebordet, så kommer det op i en meget bedre arbejdshøjde for dig. Hvis du nu ikke havde et rullebord, jamen, så kunne du bruge andre varer eller tom emballage, som du kan løfte den vare, som du skal registrere og prismærke over på. Sådan. Hvis de nederste varer som dem her, så kan du sætte dig på en elefantfod, i stedet for at løfte dem. Det vil sige, at der er mange måder at skabe en god arbejdshøjde på. Er der andet, du kan nævne? Ja. I større butikker, hvor der er meget plads, og hvor der håndteres mange varer dagligt, der er det en god idé at bruge tekniske hjælpemidler. Hvad kunne det være, for eksempel? Det kan være en miniløfter, et løftebord, en palleløfter eller en saxelift. Hvordan ved jeg egentlig, hvad der er den rigtige arbejdshøjde? Normalt er det bedste at have en arbejdshøjde, der er 10-15 cm under albuehøjde. Det passer meget fint. Godt. Hvis du så skal læse på kassen, jamen så kan du løfte den lidt op, sådan så øjnene kommer tættere på. Men hvis nu det er en tung vare som den her, jamen så arbejder du bedst mellem midtlår og hoftehøjde. Sådan der. Så behøver du ikke at løfte den så højt igen. Det, du skal huske på, når du arbejder med varer og pakker dem ud, er altså. Synskrævende arbejde udføres bedst omkring albuehøjde. Arbejde med lettere varer udføres bedst 10-15 cm under albuehøjde. Arbejde med tungere varer foregår bedst mellem midtlår og hoftehøjde. Brug teknisk udstyr, hvor du kan, eller brug emballage eller andre varer til at opnå god arbejdshøjde.